Goddag YouTube, mit navn er Blog. Jeg har allerede lagt en video ud. Det er altså, ja, bare gennem det. I dag synes jeg, at vi skal se på en mod, der hedder Take It. Og det er altså Minecraft selvfølgelig. Hvor at jeg har valgt at lave en atomreaktor og nogle ting. Men i hvert fald, jeg synes lige, at vi skal tage et kig på den. Ja, den er meget flot. Jeg ved det. Ja. Og den er fucking god til at lave strøm. Den er produceret over 1 million strøm. Det går lige hurtigt sådan der. Skal vi se, hvor hurtigt den bliver lavet op, nemlig. Den bliver lavet op lige med det samme. Det er helt sindssygt. Okay. Men det er seriøst helt sindssygt der. Så lægger vi. Og så har jeg også lavet, ja, som jeg sagde, en hel masse ting med solceller. Så gør jeg det hurtigt i dag. Ja. Desværre er det fra en gammel update, så der er desværre ikke heste og alt det der. Det er så irriterende. Ja. Ja, det var sådan set bare det, jeg ville vise. Ja, til alle jer, som sidder derude, som godt kender Take It, og godt ved, hvordan en atomreaktor ser ud, og hvad den gør. Altså, det er en atomreaktor, det glemte jeg at sige, ikke? Men hvis I godt ved det, så like den her video. Ja, okay, godt, det er ligegyldigt hvad. Nå, men som jeg altid plejer at sige, når jeg slutter en video af, see ya, bitches!